Smør det ud over det hele. Fuldstændig. Det er ligesom det der med, når man tykker. Nogle gange, hvis du tykker tyggegummi, og så drikker shots eller noget med alkohol, så bliver det nogle gange sådan helt blødt. Det har jeg sgu ikke prøvet. For at være ærlig. Det ligner dumme. Det kan du jo så prøve i weekenden, for eksempel, ikke? Det kunne godt være. Senere i dag. Det kunne godt være, at skulle. Det bliver det, vi gør senere i dag. Vi skal lige have lidt Nej, nabo i byen. jeg skal få arbejde. Er det det, der er IP? Det kunne være, at I lige skulle være sød at tage acetonen ud ind i. Det er noget, som rigtig lige. Og så hvis den lige kunne komme i stinkeren. Skal vi slukke lyset? Har vi en ny spade eller ej? Men jeg kan godt hente en så. Jeg er så ikke sikker på, at han har nogen det er sådan ikke lidt brugbar igen. Skal vi lige en frisyr? Tilbage. Nej, det lugter altså virkelig meget gris. Ja, jeg har overhovedet ikke lukket noget. Hvis du vil lege med spaden, så Det lugter tilbage. Ja, fordi det er det, du bruger, når du bageftersætter dig til gæstekoncentrationerne af farvestoffer. Der gætter du bare de der konstanter. Hvis vi så ikke har proportionale, så kunne du ikke bare ændre... Det virker lidt mere voldsomt nu. lidt. Det smadrer sig ikke så hurtigt.